Prøv lige at høre her, drenge. Jeg har tænkt over det, og jeg mener, det er super vigtigt, at vi viser, at det, vi laver, det er et helt nyt morgenshow. Altså, vi er seriøse, vi har fed musikviden, vi har bare det, der skal til. Og jeg gider simpelthen ikke gemme mig bag platte konkurrencer og det, der ligner. Ja, men det synes jeg. Vi bliver nødt til at sige til os selv, at hvis vi skal vinde det her, så skal vi vinde på 3 ting. Og det er seriøsitet, seriøsitet og seriøsitet. Ja, det er jeg glad for, at I er enige. Det er fedt. Rigtig fedt. Tror I, man kunne få nogen til at knippe et gedekid i radio, hvis præmien den var god nok? Det er sgu meget ud af. Det tror jeg godt. Altså, hvis man siger, at det er det, vi gør, så kan man godt. Knippe gedekid. Hvor fanden er seriøsiteten i det, Mikkel? Altså, det er en god konkurrence. Det er da noget, der får lyttet op på stolen. Det synes jeg også. Vi får lidt øjne på gaden, noget snak i krone, og jeg tror, det er vigtigt fra starten, at vi sætter konkurrencer i gang, som ligesom skaber noget debat. For sagen, dreng. Det er virkelig, vi er bagerst i bussen. Vi skal helt frem. Okay, men så har jeg en idé. Hvad med, at vi laver et morgenshow? Vi skal hedde Morgenfabrikken. Vi gør det, vi er bedst til. Vi er søde, vi er sjove, vi er charmerende. Vi vækker folk på en dejlig måde. Spiller noget god musik. Får nogle fede gæster i studiet. Gode konkurrencer. Sjov spas. Var det noget? Jeg kan godt lide, hvad jeg hører. Ja, det er fedt. Får jeg lov til at have en sang? Selvfølgelig gør det. Så gør vi sgu. Morgenfabrikken! Vi er ikke helt klar endnu, men det er vi den 12. november. Morgenfabrikken med Uffe Holm, Mikkel Herford og Pernille Falsbart hver mandag til fredag fra 6 til 10 på The Voice.